Hej og velkommen til. I dag vil jeg godt vise, hvordan vi laver det, der hedder en tessel. En tessel er, hvor det er, man putter en masse snore ned. Hov, nu vælter det ind her. men ikke med så meget pynt i det. Dog er der så også nogle perler på, synes jeg, der skal være på. Og der skal selvfølgelig også være en lukning på. Men det er ikke det, det hele handler om. Det hele det handler om, at man får lavet ligesom en lille rund en, og får oven noget eller sådan noget her, og så sætter man det ud over. Men det kommer vi ind på lige om et øjeblik. Jeg skal lige have min iPad til at arbejde med mig her. Den er lige lidt dum. Og der var lyd på. Super! Så er vi kørende. Godt. Jeg har valgt at tage noget blonde, hvor der jeg har skåret meget af det af, eller klippet. Jeg har klippet det ned til mindre stykker her, som I kan se. Man kan også godt tage bare noget ganske almindeligt bånd. Nu har jeg sådan en her lille rest her. Den kunne man sagtens bruge. Ikke den her, fordi det er sådan en lidt hård en. Det er ikke sådan rigtig stofagtigt. Skal vi se her, vi har sådan en her også. Det kunne man også sagtens bruge. Der var lige et stykke mere, ved du hvad, vi laver bare en ud af det så. Så har vi noget. Her, ej, den passer ikke lige dertil. Der er noget, det er nok godt nok noget grønt, tror jeg. Men lad os lige kigge på det her, der er også lidt blåt her. Passer det ikke meget godt? Det er ikke godt nok mere grønt i det, men vi prøver at kaste os ud i det. Så vi tager de her farver her. Og så tager vi også nogle af de her blonder herop. Så jeg fjerner nogle af mine mange remedier her. Så der er plads til os. Det første man gør, det er, at man tager nogle forskellige længder. Man behøver ikke at have dem lige lange overhovedet. Og man kan også vælge at sy dem ind, hvis man gerne vil det. Men jeg plejer lige at lægge dem sådan lidt op på lag her, eller så tager jeg dem op i hånden og lige vikler godt ind i. Jeg tror også, jeg vil have lidt af den hvide her. Den ser meget sjov ud. Jeg har en lille saks kun til mit stof her. Og jeg vil også gerne have den her. Men den her tænker jeg også, at vi skal binde med. Så det gør vi derop, og så har vi sådan en her lille en også her. Jeg tænker, vi også godt kunne lige bruge sådan der. Og alt sammen stammer fra en blonde. Jeg skal lige se, om jeg kan finde den. Der har jeg lidt fra sådan en her. Der er lidt fra sådan en her. Og så er der lidt for den her. Så det er en god mixet en her. Måske skulle jeg også lige tage en, der er lidt tykkere også. Sådan, ja. Så det første, jeg gør her, da jeg tager mit guld stoltråd her, det er den meget, meget tynde en. Det er lidt ked af, at jeg ikke har en af de tykke der. Eller tykkere. Det må endelig ikke være, at de er alt for tykke. Dem har jeg også, og dem kan man slet ikke bruge. Nå, men vi har den liggende hernede. Som jeg så fik lige ødelagt lidt her. Under den blå der. Sådan der. Ligger bare her. Og den her ovenpå her. Og så bukker den bare lige om sådan her. Bare sådan, så den lige har med at gøre. Eller den er til at have med at gøre. Så tager vi noget stoltråd her, cirka på midten her. Og drejer lige bare en enkelt gang rundt. Man skal sørge for, at den er helt tæt lukket sammen her. Sådan der, og så også den anden side her. Sådan der.
det er lidt svært en gang med dem. Og så har vi benene her. Så drejer vi den her nedad. Sådan der. Og så putter vi en ring på. Hov. Sådan der. Og så lukker vi den her. Man kan se her, jeg drejer den bare rundt her. Hov. Det skal så være noget mere tæt. Vi lægger ringen her ned til, så den ligger ovenpå. Og så skal vi have drejet det her rigtig, rigtig tæt. Sådan der. Sådan der. Og det klipper jeg så af. Så har jeg lagt det herop. Sådan der. Og så bukker jeg de her små ben ned her. På hver sin side af ringen her. Hvis jeg ellers skal få den til. Jeg tager lige den her, lige tager fat i den og bukker ned. Sådan der. Det samme gør jeg så også herovre. Vi bukker den godt ned her. Og ellers så kan man lige tage den på hver sin side her af den. Og lige klemme godt til. Og så også den anden vej fra. Så er vi 100% sikre på, at det bliver bare sådan nogenlunde flat i hvert fald. Sådan der. Og så har vi en fin lille ring her. Og allerede her, der har vi en tassel. Og det er jo en lille sød en, den her. Man kan så vælge lige at klippe den over, sådan så vi har den helt lige. Eller man kan bare lige klippe den sådan, så den bare sådan er nogenlunde lige her, ikke? Men alligevel med nogle forskellige længder på. Men bare ikke sådan nogle lange nogle her. Så kan man lave det som en nøglering, og man kan lave det til, hvad man nu ellers har lyst til. Sådan der. Det var en med alle mulige farver i her. Og så kan man så putte en lås på, hvis man har lyst til det. Man kan også bare lade den være her. Og så putte det på et bånd, og så putte det på en gave, eller hvad man nu har lyst til, ikke? Men jeg tænker, vi skal lige prøve at lave en kun med blonderne. Jeg flytter lige noget af det her. Sådan der. Sådan. Godt. Det vi så gør her, da vi laver den lidt længere. Det her bliver jo så noget af dem, som vi også lavede, da det var, jeg lavede de der beads der. Eller perler, eller hvad vi nu skal kalde dem. Vi tager et godt stykke her. Vi tager en lås. Sådan der. Det er sådan en lille sød guldlås her. Og de her ringe her, sådan nogle små nøgleringsagtige. Men jeg har også en, hvor den bare er en enkel ring her. Og det er den, jeg har tænkt mig at bruge nu. Det bedste er selvfølgelig, hvis man har de rigtige smykkeværktøjer, fordi den her, den er ret stor ude i spidsen her. Men det gør ikke så meget. Og som sagt, de her ringe her, de kan ikke tåle at blive bukket frem og tilbage. De skal helst vippes ud af sådan der. Og der tager jeg så min lås her. Og jeg tror også, jeg tager en perle på. Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg gør. Nej, det tager vi ned af her. Vi skal lige have en mere på. Var der en mere? Jo, der var en her. Der også er lige til at åbne og lukke. Sådan der. Og så lukker vi den her fint igen her. Sådan der, tror jeg. Sådan der. Så er den lukket. Man tjekker lige ordentligt efter, man kan se noget. Så måske lige, at den skal lidt ned. Sådan der. Og nogle store, nogle store værktøjer, jeg har her. Så sætter sådan her ud her. Sådan der. Så lægger jeg den lige her. Vi kunne også bare have proppet den her op i låsen med det samme.
Men det kan vi lige prøve bagefter. Så tager vi lige nogle forskellige længder af de her... ja. Dem her. Blonder. Klippede blonder. Og der klipper dem sådan nogenlunde lige også. De lange altså. Der tager vi bare en af hver. Hvis jeg skal finde en ende her på. Sådan der. Sådan. En af dem her. Og så har jeg jo købt sådan noget rigtig, rigtig lækkert garn. Det synes jeg også, vi skal have på. Det er sådan noget med noget, sådan noget lange hår på. Jeg har købt noget på den lokale garndame hernede i Gørlev. Sådan der. Ah, det er godt nok svært for jeres tommelfingerne her. Man er lidt småtyk. Sådan der. Så er det den sidste her. Og så har jeg ikke fundet det garn frem. Så jeg lægger lige den her. Og så fjerner jeg lige dem herover. Sådan der. 2 sekunder, så er der. Jeg skal lige have fundet det garn der. Så kommer jeg. Jeg fandt også lige min seambinding. Jeg tænker, den kan vi også lige bruge. Og så var der det her fine garn her. Jeg har lige købt her for ikke særlig længe siden. Jeg tænker også, at vi skal også have sådan en her. Jeg kan rigtig godt lide de der seambinding der. Og så er det fede det hele der, at man kan farve det og tørre det, uden det krumper. Det er så lækkert. Den her tager jeg lige et par gange af. Sådan der. Og sådan der. Så tager jeg noget stoltråd her i midten, ligesom før. Bøjer dem her nedad. Samler den her foran. Og så drejer vi rundt her. Så vi får den meget, meget stram i det. Så vi ikke mister nogen af vores snore her, det vil være rigtig, rigtig øv. Jeg bukker lige den ene ned under her bagefter, efter snoningen, og op igen. Og så snor jeg den en gang til, bare lige for at være 100% sikker på, at vi har dem fuldstændig sammen. Sådan der. Og så drejer vi bare her. Lige se her. Jeg ved ikke, om man kan se dem. Lige her. Og så er det så, at jeg godt vil have... vi skal lige have vippet den nedad her. Nej, vi skal lige have lavet en rund en her. Ja. Jeg tror, vi piller den her igen. De er lige store nok, dem her, synes jeg. Jeg tager en og vipper nedad igen. Og den lader jeg blive nede. Den anden sætter jeg på her. Men først tænker jeg lige at proppe nogle perler på her. Jeg har sådan nogle små fine nogle her. Og så er der sådan nogle små fjederagtige nogle her. De er bare så dumme at åbne, de her poser her. Så, sådan der. Sådan. Sådan der. Så skal vi lige have rykket det igen, så der er plads til os her.
Sådan der. Og den her sørger vi selvfølgelig for at gå en pæn vej ned her. Sådan der. Sådan. Jeg tænker, vi skal bare lige have sådan en lille perle her. Så tager vi to af de her. Så her. Så vi tager en perle mere. Det ser meget fint ud. Og så er det så, at vi skal have lavet sådan en lille forsigtig rund en her. Sådan der. Og der drejer vi rundt, når vi har den som en lille loop, eller hvad det hedder. Det hedder en lille sådan her. Jeg kan se den her. Den deroppe. Det er så den, vi skal bruge til vores lukning her. Vi tager den her ned igennem her. Fordi nu skal vi lige have lavet noget stabilisering ned igennem her. Hvis vi kan. Kør den hele vejen ned. Det kan godt være lidt svært en gang imellem. Også fordi det her ståltråd her, det er ikke det hele kraftigt. Det er sådan noget meget, meget fint noget her. Så er kommet det ud den anden her. Den siger jeg online, men den vil ikke rigtig under. Vi prøver det igen. Og så river man bare ned. Sådan der. Og så har vi stadig den her lille bitte loop her. Eller runde ring skulle det gerne have været, men det er det ikke lige nu. Og det er så svært at lave det på grund af den her, den har den flade ende. Nå, vi kan skynde os hurtigt at putte den her på. Så er vi i hvert fald sikre på, at den ikke går ind i. Hov, det er min nejl, der fik været på, det skulle den ikke. Så skal vi den lukke igen. Den er der. Og så har vi den her. Det blev ikke så god, den der oppe foran her. Men så kan man så bare mase den flad, hvis man gerne vil det. Det tror jeg nok er bedst her, fordi den er godt nok ikke særlig pæn rundt. Den klippede den sgu over. Ej. Ej, hvor mærkeligt. Nå. Okay. Jamen, så skal jeg lige hurtigt have repareret den her, kan jeg se. Vi skal lige have bundet det ud igen. Ej, hvor mærkeligt. Det har den sgu aldrig gjort før. Laver vi den bare dobbelt den her gang. Så vi kan få den ind i her, det kunne vi godt. Det var da mærkeligt.
Se, jeg pipper den ene af her. Det var da lidt irriterende. Nå, men vi tager igen fat hernede for neden næsten. Og drejer rundt her, og så tager man den lille der. Og drejer med rundt. Det er så bare lidt svært nu. Fordi den er så lille, og det kan mine fingre slet ikke holde til. Og dreje rundt her. Men vi prøver alligevel. Sådan der. Det går bare nat der i fingrene. Den er rigtig, rigtig spids, den her. Lige pas på bordet her. Vi prøver lige igen. Og se om vi så kan gøre det her. Det kunne vi gøre. Her. Så ved jeg så bare, den her, den skal man så lige være lidt forsigtig med her. Hvor har vi lukningen? Hvor har vi lukningen? Den har vi der. Sådan der. Så tror jeg, den er lukket. Yes, sådan der. Den blev bare lidt skæv her, fordi jeg har jeg har hamret på den og alt muligt. Og ikke hamret, men taget godt fat. Nå, så tager jeg den her, der jeg var ellers vippet nedad her. Og kører lige en tand rundt. Op her. Så tager jeg den under den nederste perle. Og lige drejer lidt rundt. Og så kører vi den ned igen. Sådan der. Sådan. Så den vender opad der. Og så kan vi ellers putte et par perler på her. Eller hvad man ellers har lyst til. Jeg tænker, vi skal lige have sådan en her på her. Det gør vi, skal have sådan en her på først. Sådan en der. En til, måske. Sådan en her. Sådan der. Jeg har nok fået skruet den alt for, eller hvad hedder det, viklet den for mange gange rundt. Så den slet ikke kunne magte det. Men man ved aldrig. Den kom slet ikke ind i. Sådan der. Og så tager vi den her, og så tager vi ikke flere. Sådan der. Vi skal lige lave det der hak her, hvor vi lige vender den ned igen. Sådan der. Vender vi den lige på hovedet. Sådan. Og så tager vi og bukker lige ned over den sidste af perlerne her. Det er lidt svært, når man ikke har noget værktøj til det. Sådan der. Igen laver sådan en lille loop. Drejer det her rundt om. Sådan der. Vi klipper lige af her. Den er lige alt for lang her. Der. Og så kan man så putte en charm på, hvis man har lyst til det. Eller man kunne putte en rund ring på her. Oh. Den skal lige klippes lidt længere ned, kan jeg se. Ellers kommer jeg da godt nok til at stikke mig på den. Sådan der. Så putter en rund ring på hernede under. Og så er det så, man kan putte flere sten på, eller hvad man nu ellers har lyst til her. Sådan der. Så ser det sjovt ud, ikke? Sådan. Og så har vi så en lille tassel. Jeg tror måske, at jeg bad lidt længere der. Pyt.
Eller så kan man måske vende den opad. Ja, det kunne man også gøre. Prøv at se her. Det er godt nok meget lang. Nej, det skal vi ikke. Det ser ikke godt ud. Sådan der. Sådan. Så har vi en tessel her. Og det er simpelthen bare at lave de her lange halløjer her. Det er en tessel. Man kan også gøre det på en helt anderledes måde. Det er, at man tager og lægger den sådan her. Vi skal lige have fået den ændring klar der. Vi klipper af her. Vi tager en til, kan jeg se. Vi lige skal bruge det sidste af den her. Sådan der. Og så den er han over os. Sådan der. Så har vi noget af det der garn der. Nu tager jeg lidt mere af det. Sådan der. Vi prøver at holde. Så går vi nu her ind i midten her. Så noget af det brede her. Tag noget af det her, der ligger her også. Ikke den der. Den her. Og klipper. Fjerner lige noget af det her. Tæt på her. Sådan der. Det gør ikke noget af det. Nogle af dem lidt små, og nogle er lidt mindre. Det gør slet ikke noget. Sådan der. Og så tager vi også lige det sidste på her. Sådan der. Sådan. Så tager vi ikke mere på nu. Så tager vi den her. Og så skal vi have den her ring på her. Det kan man ikke med sine fingre. Men vi tager lige sådan en her først her. Og vi laver den lige ekstra lang. Fordi så kan vi også bruge den til ude i siderne. Vi vikler den op her. Putte ringen på den her ende her. Hvis vi kan. Kunne vi godt. Sådan der. Åh, oh, hvor fanden blev det af? Nå, der var den. Der var slet ikke røget ned. Og undskyld, jeg sådan banner. Undskyld. Sådan der. Vi klipper lige af her. Åh. Oh. Den fra før. Læg med dem der. Sådan. Og så binder vi en knude her på. Så kan man vælge det, at man syer tingene ind, hvis man har lyst til det. Man kan også lade være. Vi laver lige en knude. Bare lige for god ordens skyld. Sådan der. Så vender vi dem nedad. Og så har vi også en lille tæsel her. Det var smart, ikke? Men jeg kan også vække dem nedad sådan her, og så sy rundt om her. Det er op til en selv, hvordan man gerne vil have dem. Men det er så de to her, jeg tænkte, jeg godt lige ville vise. Sådan der. Og så kan man ellers putte det på, hvor man ellers har lyst til at hænge det. Så rigtig god fornøjelse med det. Vi ses. Hej hej.